Apacta har lavet verdens mest brugervenlige system til byggebranchen. Et program, der dokumenterer byggeprocesser og registrerer arbejdstimer. Det er et system, der ikke bryder med de daglige arbejdsrutiner. Til gengæld letter den arbejdet på kontoret, både som dokumentation over for bygherrer og som grundlag for fakturering og lønkørsel. Nu, hvor vores største mål er at lave et simpelt system med minimale ændringer i det daglige praktiske arbejde, så har det været vigtigt for os ikke at starte med at lave et bjerg af opsætning, som skal forceres, før systemet kan tages i brug. Vores system leveres derfor klar til brug. Ingen opsætning er krævet overhovedet, før du kan gå i gang med at gøre hverdagen lettere. Udover timer og materialregistrering, kan du også lave den daglige kvalitetssikring. Systemet er opbygget logisk, så det kræver ingen indlæring før opstart. Fotos og kvalitetssikringsblanketter sorteres direkte ind på den enkelte sag, så det er let at finde tilbage til. Bemærkninger kan knyttes til de enkelte billeder og blanketter, hvis det er hensigtsmæssigt. I virksomhedens kontrolpanel har du overblik over, hvad der er registreret på de enkelte sager, både hvad angår timer, materiale, maskiner og øvrig dokumentation som kvalitetssikringsblanketter og foto. Med Apacta bliver i morgen mest af alt, ligesom i dag, bare lettere. Og så kan man jo bruge tiden til noget andet.